Okay, jeg er her nu. Godt. Ring til mig, når det er gjort. Så rører vi op efter dig. Ja, det er Felix. Hey. Er det Simon? Jeg spørger lige, om du er hjemme. Nej, ikke nu. Der er lige nogle softwareproblemer med computeren, jeg lige skal have ordnet. Okay. Du ved, der er altid en eller anden galt med det, vi programmerer. Ja. Altså, jeg kommer lidt senere hjem. Hvorfor da? Bare lige snakke lidt. Ja, selvfølgelig. Altså, du er på vej, eller hvad? Ja, men jeg tænkte først, du var hjemme. Jamen altså, du har nøglerne til mit hus. Du kan bare gå ind. Det ser jeg ordentligt. Ses. Hey. Yes, yes, han er elimineret. Se, du er fri på i dag. Hvad så? Er noget galt? Bare ikke for kaffemaskinen til at fungere. Og det er det, du vil snakke med mig om? Nej, det har bare været en fucking lortedag, altså. Gætter på, det arbejdet? Ja, det er min chef. Det er som om, at arbejdet bare er alt, og det etiske er fuldstændig ligegyldigt. Er du sulten? Nej, jeg er ikke sulten. Altså, jeg kan bare ikke sælge det her hus til den her familie. Det er en mor og en far og en lille pige på 4 år. Super sød familie. De fortjener sgu ikke at bo i sådan noget lort, altså. Må du gav dem huset? Altså, for det første er gulvet pillerådent, og taget i venstre side er fuldstændig ødelagt. Jeg er afløbet op på badeværelset og ikke ordentligt monteret. Nu vil jeg se din chef. Han siger, at jeg skal blive ved med at lyve, fordi det er potentielle købere. Og det har jeg bare ikke lyst til. Og så siger jeg til min chef i dag, at jeg har altså ikke lyst til at sælge det her hus til den her familie. Og nu tror han med at fyre mig, hvis det er sådan, at jeg fortæller sandheden. Prøv at høre. Det er bare et job. Altså, du er en dygtig, nyuddannet ung ejendomsmaler med næsten 30 års erfaring, selvom du er 22, altså. Altså, du har solgt været 6 huse de sidste halve år. Det er faktisk 8. 8 huse, det er fucking mange. Prøv at høre, det er bare et arbejde. Du kan altid få et nyt job. Ja, men jeg kan lide det her job. Altså, jeg har bare ikke lyst til at sælge det her hus til den her familie. Det er derfor, du skal lytte til dig selv og ikke din chef. Du har ikke lyst til det her. Er vi enige? Ja, vi er enige. Ja, så skal du ikke gøre det. Så er det ikke det gode for hverken familien eller for dig selv. Det er sgu da det, der betyder noget. Jamen, du har ret. Altså, det er rigtigt nok. Og hvis nu du fortæller familien sandheden, så kunne det jo være, at de vil bruge dig til at finde et nyt hus. Ja, ja, lige præcis. Tak, mand. Selvfølgelig. Ja, det er Felix. Kom til mødestedet, hvis du vil have dine penge for dit arbejde i dag, okay? Ja. Jamen, jeg er på vej. Godt. Hvem var det? Det var arbejdet. Der var sket en kortslutning med min computer. Fordi der var en anden praktikant, der ville afprøve noget software på en computer, og så var det tilfældigvis min. Kan du ikke bare ordne den i morgen, når du alligevel skal på arbejde? Nej, de sagde, det var nødt til at blive i aften. Okay, jamen så ses vi. Og i øvrigt, kan jeg ikke sove her? Jo, vi ses.
Så mand. Så. Endelig. I know. Her er din penge. Vi har et job til dig her til aften. Så er nok ikke penge nok her, vel? Prøv at høre, du skal ingen steder. Dit mål, det kommer her. Hvem? Din kollega. Min kollega? Vi har slet ikke noget våben. Prøv at høre, det er dit problem. Det må du få ordnet. Det er dit ansvar. Prøv at høre, jeg skal have flere penge så, fordi det er alt for risikabelt. Prøv at høre. Stop det der tyveri. Du har et arbejde, der skal gøres her, okay? Og du kender selv konsekvenserne, hvis du laver det her arbejde. Forstået? Så tag nu de der penge med et smil, og find en måde, hvordan der du vil slå dem ihjel på. Okay? Hvad har han egentlig gjort? Hvad har han gjort? Han kan ikke holde sin mund omkring den her business her. Alt for mange tror stadig ikke på, at han er murer. Og hos mig, der har du én chance, og ellers kender du konsekvenserne. Det gælder også for dig. Er du forstået? Godt. Du har også besked om at komme her. Ja. Altså, hvor er chefen? Er han kommet? Lige kørt. Er hvad? Så fortæller han mig at komme her, og så skrider han bare, når jeg er kommet. Kommer han tilbage, eller hvad? Ah, fuck. Skraldemændene kommer i hvert fald. Det er sådan et latterligt navn for folk, der kommer og råber efter os. Sting. Du er jo skrald, når du er død. Hvad? Det er man jo. Nej. Du sagde du. Er det derfor, jeg er kommet her? For at blive myrdet af dig? Prøv, det bliver ikke mig, der bliver skrald i aften. Dude. Det var for sjov. Sænk pistolen for helvede, der mand. Ej, for helvede, mand. Tænker du, du troede det? Ej, shit. Woo. Sorry, jeg ved ikke. Vent. Det er gjort. Godmorgen. Godmorgen. Skal du have kaffe? Nej, tak. Skal du ud og møde familien omkring huset? Ja, det skal jeg. Så du har ret. Jeg bliver sgu nødt til at lytte til mig selv. Oh, kan du tage min mobil? Den ligger i jakken. Sig mig lige, hvorfor fanden har du en pistol? Det er ikke min. Det er ikke din? Jeg holder den for en for arbejde. Hvorfor? En for arbejde, han er med i en skydeklub. Og så har jeg lovet ham at tage den med. Er sådan lidt? Nej. Jeg tror ikke, man må have ammunition med hjem, mener jeg. Skal du ud og slå nogen ihjel? Tror du virkelig det om mig? Jeg tvivler i hvert fald på, om du råder IT-programmør. Simon! Jeg skal lige vise dig noget.
Hvad er det, du vil vise mig? Hey, hvad er det? Prøv at høre, Simon. Jeg er en lortesituation. Hvad sker der? Jeg er ked af det. Men jeg har ikke noget valg. Altså, hvad mener du? Jeg dræber folk. Jeg dræber folk, jeg bliver bedt om at dræbe. Men jeg er også nødt til at dræbe folk, som får en mistanke om, hvad jeg går og laver. Ellers så bliver jeg selv dræbt. Simon, jeg er ked af det. Du har da ikke tænkt dig at skyde mig, vel? Vel? Jeg er ked af det, men jeg er nødt til det. Min chef, der siger det. Felix? Det er bare et job. Du har sagt til mig, man skal lytte til sig selv, og ikke til sin chef. Det er bare et job, altså. Ellers dræber de mig. Hvad med at gøre det? Det er bare et job, altså. Det er bare et job. For, man. What you here for, huh? Does your life matter?